Jeg vil starte med at fortælle lidt om metallernes spændingsrække, og den har jeg sat ind hernede. Og længst til venstre, her faktisk til venstre for hydrogen, der har vi de uædle metaller, og til højre for hydrogen har vi de ædle metaller. Og jo længere til venstre et metal står, jo mere reaktionsvilligt er det, så det er mere villigt til at afgive elektroner til ioner af de metaller, der står længere til højre. Og samtidig kan man sige, at for de metaller, der står til venstre her for hydrogen, de kan også reagere med en syre. Og jern har vi her, og vi har zink her. Og som man kan se, står zink længst til venstre for jern, så den vil altså afgive elektroner til jern. Og hvis vi så lige kører op og ser billedet af skibet her, så kan vi netop se, at, eller som der også stod i teksten, at jernskibet får zinkklodser på, fordi at så er det zinkklodserne, der korroderer, i stedet for jernskibet, der ruster. Og der er jo flere grunde til, at jernskibet ruster. For det første stod der det her med, at hvis der var en propel af, var det kobber, der stod? Ja, af kobber. Så som vi kan se i spændingsrækken, så står kobber jo længere til højre end jern, så derfor vil jern afgive elektroner til kobber. Men samtidig så er den jo også i vand, og da jern er til højre for hydrogen, så kan det reagere med en syre, og i vand, der er der jo hydroner i, og det er jo også en syre, så derfor reagerer det også med det. Så stod der heroppe, hvorfor det er en dårlig idé at bruge jernsøm til trykimprægneret træ, som indeholder kobberforbindelser. Og det er sådan set lidt det samme, fordi ser vi har kobber her, og vi har jern her. Så når det regner, og der kommer vand på, så vil jernet afgive elektroner, og så vil det ruste. Og på billedet her af vandhanen kan vi også se, at der er brugt forskellige typer af metaller, så de er også korrigeret eller korroderet. Om det så er lige hvad for nogle metaller der kan jeg ikke se, men det har i hvert fald været en uheldig sammenblanding.